sikker. Men altså, når vi kommer op omkring år 1200, så er templet blevet massakreret. Det betød, at de kunne ikke forsvare Jerusalem, så Saladin generobrede Jerusalem der i 1189. Og hvad der var tilbage af templet, de flygtede op i den nordvestlige del, op til byen Akra, hvor de sad og ventede egentlig på at blive smidt ud. Det blev det. Der gik næsten 100 år før det skete, men det blev smidt ud. Nu er vi kommet omkring over 1200. Skal vi lige tage et lille kig ud til vores rundkirke? Kan I forestille situationen? Der sidder resterne af tempelridderne. En stor del af deres medridder er blevet slagtet. Nu sidder de deroppe og hænger med næbet. Og så er der pludselig en af dem, der rejser sig op og siger, hej drenge, skal vi ikke tage til Bornholm og bygge en masse rundkirker? Det er jo logik for Bornholm. Men hvis vi stadigvæk holder os omkring år 1200, tempelridderne har stadigvæk masser af rigdomme. De er ikke umiddelbart truet. Ja, de skal nok forlade det hellige land, men det er ikke sådan, at de er ved at blive tværet ud generelt. Hvorfor i alverden skulle de få den idé om, nu må vi se at gemme alle vores rigdomme? Det holder ikke rigtigt. Templerne klarer sig fint de næste 100 år gennem 1200-tallet. De får alle mulige opgaver. De er med på korstog forskellige steder med mere eller mindre succes. Der var en fransk konge, som absolut skulle lave et korstog ned mod Egypten, og det gik forfærdeligt ringe. Tempelridderen havde sagt, vi følger kongen, og det gjorde de så, og han opførte sig tåbeligt, og de blev massakreret, men sådan gjorde man altså sådan en god tempelridder. Når vi kommer omkring 1300, så ændrer forholdet sig lidt. De er stadigvæk en af de stærkeste krigsmagter i Europa. Om hospitalsridderne er blevet stærkere, det ved jeg ikke, men der var ikke nogen af de nationale hære, der var stærkere end dem. Den franske konge, Philip den 4., eller Philip den Smukke, han havde lånt en masse penge af dem. Og så er det jo meget naturligt, når man sidder i den situation, der penge havde han egentlig ikke for meget af, så tænker man, hvis vi nu kunne nedlægge templerne, så kunne jeg lukke alle deres besiddelser, og så skulle jeg ikke betale min kæmpe lån tilbage. Det er jo ret fristende. Og han iværksætter en stor operation, og den løber af stablen om morgenen, og læg mærke til datoen, fredag den 13. oktober 1306. Fredag den 13. det er herefter en ulykkesdag. Men operationen lykkes fint. Tempelridderne i Europa, i Frankrig, de bor jo ikke i borge, de bor i store gårde og sådan noget. Der er ikke tale om, at de er forberedt på et angreb. Så det er nærmest en politiaktion, der kommer ind, og de bliver arresteret. Absolut ikke alle sammen. Der er rigtig mange, som ude omkring, som når at undslippe. Men der er en stor del af dem, som bliver bange. I skal ikke være bange for svalerne. Det værste, der kan ske, det er, at de kommer til at klatre på jer. Men hvad er det heller ikke? Når en tempelridder bliver taget i fangenskab her, bliver holdt i fangenskab, bliver anklaget for kætteri. Når vi er her i 1300-tallet, så kætteri, det er den store anklage mod folk, som ikke gør, som kirken siger. Det har været utrolig udbredt. Der har været ført korstog mod kætter. Ordet kætter, det kommer af Katar. Det var en gruppe, en stærk religiøs bevægelse i det sydlige Frankrig. Man førte korstog mod dem i 20 år, nogle siger op til 40 år, før man fik dem udryddet. De sidste blev brændt. Kætter, det var noget, man skulle passe på. Kirken var jo bange for, at der kom nogen og anfægtede deres uendelige visdom. Så hvis du talte kirken imod, så gik kirken hårdt imod dig. Og man havde efterhånden sådan en standard anklageskrift mod folk, der blev anklaget for kætteri. Og nu havde man fået en hel masse tempelriddere i fængsel, og de blev så anklaget med de her standard anklager. De blev ved samme lejlighed smidt ud af kirken, ekskommunikeret. Og i dag der er man sådan nok lidt mere tilbøjelig til at sige, nå ja, og så er det heller ikke værd. Men det var dengang. Det betød, at man kunne ikke blive begravet. Man kunne ikke få den sidste olie, man kunne ikke komme i paradis. Det var rigtig alvorligt. Tempelridderne blev selvfølgelig også udsat for forhør. Der har været en hel masse diskussion i politiske kredse i Danmark om det her med mild fysisk pression. Det var ikke det, vi snakkede om her. Vi snakkede om blødende stål og brækkede knogler og den slags. Det var rigtig barskt. Og der var mange af de her tempelridder, der bukkede under og erklærede sig skyldige i de her mange anklager, der blev rejst imod.
Senere er det trukket tilbage, fordi det blev angivet, at blev afgivet under kraftig pression. Men det var en barstid, de sad flere år i fængsel. Og så i 1312, der var der kirkemøde i Østerriksstad. Paven var mødt op, og så kom den franske konge, fordi han ville gerne overbevise paven om, at nu skulle paven nedlægge sine specialtropper til tempelridderne. Og for at underbygge sit forslag, skal vi kalde det, så havde han en kæmpe hær med sig. Og det virker jo altid overbevisende, selv på en pave, at der står en konge med en hær bag sig og siger, nu synes jeg helt bestemt, at du skal gøre sådan og sådan. Og det gjorde Clemens den 5. her, og han nedlagde formelt tempelridderne. Hvad der ikke er så almindeligt kendt, det var, at der først lavede undersøgelser fra kirkens side mod tempelridderne og de her anklager. Og de her, den her dom, der gjorde, at de blev ekskommunikeret, den blev tilbagekaldt. Så de var faktisk ikke ekskommunikeret her til sidst. Men det er altså noget, der har fortabet sig lidt i arkiver rundt omkring, så det er ikke så almindeligt kendt. Og rent faktisk vi helt op til år 2007, før paven gav den fuldstændige frifindelse for tempelridderne. Der var ikke noget at komme efter i alle de retssager, der blev ført ud af. De tempelridder, som slap for at blive anholdt, de tog rundt omkring i Europa. Mange drog til England og startede en bevægelse deroppe. En del tog til Spanien, Portugal, til den iberiske halvø og meldte sig ind i forskellige ridderkorps derovre. Der er nogen, der siger, at der også var en gruppe, der tog til Schweiz, fordi det schweiziske hjemmeværn blev pludselig meget, meget effektivt i den her periode. Så det kan godt være, at de har fået nogle professionelle soldater ind til at hjælpe sig i gang. Vi ved ikke med sikkerhed. Tempelridderens top, stormesteren, Moulet hedder han, og hans næstkommanderende, Geoffroy de Chagny, de slap ikke, de blev brændt. Det skete lidt uden for Paris i 1313, så vidt jeg husker. Og når man brændte folk dengang, så kunne det gøres på mange måder. Vi har hørt meget om heksebrændingerne i Danmark, det var også under Christian IV. Men det har været almindeligt at brænde folk, som ikke opfører sig pænt. Og det kunne man gøre på mange måder. Hvis du forestiller dig en god heks, bum, du skal brændes, så kunne man være mild mod dig, så kunne du få en pose krudt på ryggen. Og når så bålet blev tændt, så satte det bange, og så blev du væk. Det var dog fredeligt. Hvis man var lidt mere barsk, jamen så fik man ikke krudt på ryggen, men så lagde man en masse frisk træ og blade og sådan noget på bålet, og så blev du kvalt i røgen i løbet af en ret kort tid. Men toppen af tempelridderne var ikke så heldige. De blev ristet over.